Hun kommer den anden hund der. Den her vil ikke noget ske. Der ligger også en derovre. Ja, men den er, jamen, den er, den lå der også, da vi kom. Den ligger der hele tiden. Fuldstændig inaktiv. Yes. You're forgiven. What? You're forgiven for driving rotten. Yeah. Very good driving. No. Går hun over til pigeværelset? Ja. Han kan jo ikke røre sig. Ja, det virker også en handløv. Det var et åbent handløv. Ja, er det ikke? Jo. Det kunne jo, godt være. Så har han bare sagt, at det er en bud. Må jeg godt gå over til dine piger, har den sagt. Ja, gå du bare, jeg gider ikke i dag. Hvor er det vildt, det her. Ja, det er vildt. Det er god, men det er helt sygt. Vi ligger i skeen. Og han løven har lige fået sættet.